2, 1, action! Prepare for your loss. Her er lille Philip. Jeg hedder Philip. Philip er meget ked af det. Meget ked af det. Philip har ingen mor og far og ingen penge. Ingen penge. Så lille Philip vil tage livet af sig selv. Philip bor i en kælder med mange hjemløse. For helvede, du bliver pisse. Ja, det bliver lige 500 kroner. Ja. Håber jeg skal blive hårdt. Det er nogle folk, mand. Det kan det sikkert. Hej med dig, og hvad kunne man så tænke sig? Ja, jeg skal bare have noget, jeg kan få for den her. Ja, vel, nu lad mig se. Du kan få den her. Ja. Du vil have den? Ja. Det var godt. Farvel. For helvede! Philip. Heldig. Svin. Hej, lille Philip. Ej, fint legetøjsvåben, du har fået. Ej, det gik i stykker. Den er her. Kan man bruge den her til noget? Jo, så jo. Nu skal jeg se. Godt. Mille Makrel, Philip! Du har vundet 7 millioner kroner! Yes! Nu har lille Philip endelig noget at leve for. Yes! Du fik at spille lotto! Kom, det sker jeg lige.